Skalcem 100 er en stærk cementbaseret murmaling, som kan anvendes ude og inde. Skalcem 100 kan males direkte på alle mineralske underlag, blandt andet puds, vandskuring og mursten. Skalcem 100 kan hæfte på selv fugtige overflader, hvor andre malinger ikke kan anvendes. Den rene og klargjorte mur forvandes inden påføring af Skalcem 100. Brug enten en malerrulle eller en vandslange, der er monteret med en forstøver til forvandingen. Når der males med Skalcem 100, er det vigtigt, at underlaget forvandes eller grundes med betobinder i forholdet 1:3. Blandingen påføres bedst med rulle. Når underlaget er tilstrækkeligt mættet med grunder, vil det ses som et tyndt, hvidligt lag. Murværket er klar til maling, når vandet eller grunderen er trukket ind i muren. Skalcem 100 opblandes med vand. Forholdet er 6 liter vand til 10 kg Skalcem 100. Det er vigtigt med en nøjagtig opblanding, især hvor der skal bruges større mængder Skalcem 100, og ved toning, hvor det er vigtigt at ramme samme farvenuance i hver opblanding. For at sikre ens blandingsforhold hver gang, bores der et hul i en Skalcem 100 spand. Hullet bores nøjagtigt over 6 liter mærket på måleskalaen. Herefter fyldes der vand i spanden. Det overskydende vand løber ud, og den resterende og nøjagtige vandmængde hældes over i en blandebalje. Hvis der er grundet med betobinder, erstattes 1 liter af blandevandet med 1 liter betobinder, sådan at der benyttes 5 liter vand og 1 liter betobinder per 10 kg Skalcem 100. Skalcem 100 hældes over i blandebaljen. Lad så vidt muligt posen blive i spanden og hæld indholdet direkte fra spanden over i blandebaljen med vand. Blandingen foregår med piskeris. Skalcem 100 er nem at røre ud og bliver hurtigt til en lind og ensartet maling. Start med at male hjørner og kanter med en pensel. Mal herefter resten af overfladen med en malerrulle. Malerrullen kan fyldes direkte i blandebaljen. Påfør Skalcem 100 i et jævnt og dækkende lag. Efter brug rengøres værktøj med vand. For at opnå et perfekt resultat, anbefaler vi at påføre 2 lag Skalcem 100. Andet lag Skalcem 100 kan påføres efter ca. 3 døgn. Underlaget forvandes igen, enten med vandslange eller rulle. Start igen med at male hjørner og kanter. Herefter rulles resten af muren med Skalcem 100. Resultatet er en flot facade med en smuk, fløjlsmat finish. Farve på facaden kan være med til at fremhæve husets charme og udvendige detaljer. Vælg en farve, der passer til husets stil og karakter, og som vil virke naturlig i omgivelserne. Se farvekort hos vores forhandlere eller bestil en farveprøve. Scalflex tilbyder gratis farveprøver, så det bliver nemmere for dig at træffe det rigtige farvevalg. Malingen er meget vejrbestandig og kan derfor også anvendes i kystnært klima. Skalcem 100 tåler højtryksrensning. Skalcem 100 fås i 9 flotte grundfarver, som kan tones lysere efter ønske. Det er nemt og enkelt at tone Skalcem 100 selv. Skalcem 100 hvid blandes med vand og røres til en ensartet maling. Herefter tilsættes toningspulveret i den ønskede farve. Blandingen røres indtil malingen er helt ensartet. Skalcem 100 leveres i 10 kg spand og i 20 kg sæk.